glæder mig altid til at komme hjem til mine forældre, fordi der kan jeg bare lægge mig i sofaen og blive krydsforhørt om, hvad der foregår i mit liv. Mor, prøv lige at komme. Det var det sygeste, det der. Men meget super scene. Jeg synes, det skal tones lidt ned, det der. Ja, det kan jeg godt. Det synes jeg også. Jeg synes også, det er fedt. Jamen, faktisk, det ser faktisk godt ud, når jeg ser det på fjernsynet der.